Gutter, den er til jer. Det er en lidt længere video, men hæng på. Det handler om det her begreb, der hedder sextortion, altså sexual extortion, afpresning. Og for et halvt år siden, der så jeg den her artikel, der fortæller, at mænd faktisk anmelder digitale seksuelle krænkelser, og de her anmeldelser er eksploderet i antal. Kigger man lidt på tallene fra Rigspolitiet, så kan man se, at i 2019 var der 98 anmeldelser, og i 2022, altså sidste år, var tallet steget til 589. Det er ret mange. Specielt fordi vi ofte hører, at det mest er kvinder, der bliver udsat for den her slags. Det, der egentlig sker, det er, at der er nogen, der laver falske konti og kontakter drenge, unge mænd og mænd for at få penge eller for at mobbe. Sextortion går typisk på at presse flere penge ud af mænd. Og den måde, det foregår på, det er, at de her mænd bliver kontaktet af en kvinde, som fortæller, at mændene ser godt ud, er søde eller tilsvarende. Og så kommer der en snak i gang. Og på et eller andet tidspunkt sender de her falske kvinder et falsk billede fundet på nettet, til drengene eller mændene, og får mændene til at sende et billede tilbage igen. Lige så snart, at mændene har sendt et nøgenbillede tilbage igen, så klapper fælden. Og de her mennesker bag den falske konto fortæller mændene, at hvis mændene ikke sender nogle penge, så vil billedet blive sendt til venner, familie og arbejde. Og så bliver mændene presset, og de betaler ofte pengene. Og det sker åbenbart oftere, end man lige hører. For de ældre, der er det penge. For de yngre, der kan det være mobning. Jeg hørte i sidste uge om en dreng, der var blevet kontaktet af en pige på Snapchat. 3 af hans klassekammerater, alle 3 piger, havde fortalt ham, at de kendte til en sød pige, som var interesseret i ham. Han tilføjede den her pige på Snapchat, og de begyndte at skrive sammen, og de flirtede. Han syntes, hun virkede sød. De aftalte at skulle mødes. En af de her piger bag den falske konto fik koldfødder og kontaktede ham og sagde, at det var dem. Hun grinede af ham, og han blev rigtig, rigtig ked af det. Hvilket betyder, at det her med at lave falske konti også kan bruges til mobning i de yngre klasser. Så pas nu på. Både drenge, unge mænd og mænd. Pas på, hvem det er, I kontakter. Hvem det er, der skriver til jer. Her snakker vi altså om fuldstændig fornuftige mennesker, der bliver snydt, fordi de er naive, fordi de er godtroende, og fordi der er nogle andre, der vil dem ondt. Enten for at trække penge ud af dem, eller for at mobbe. Lad os passe på hinanden. Og drenge, hvis det er jer, der går ud over, grib fat i jeres forældre med det samme. Mænd, hvis det er jer, der går ud over, kontakt politiet. Ingen af delene er ok. Pas på hinanden. True story.